Det er... Nej, svensker er blot. Ej, tørtryg nu! Jeg tror, du skal slå mig. Jeg har en but på hovedet. Dit argument er ugyldigt. Siske. Ja. Jeg har en svupper på hovedet. Hvad vil du gøre ved det? Jeg har en kongekrone på hovedet. Det der virkede faktisk rimelig nice, at du stod og kiggede ned i jorden, imens jeg skiftede. Oh, jeg har en kongekrone på hovedet. Hvad vil du gøre ved det? Hvad vil du gøre ved det her? Okay, du har en gris på hovedet. Yes. Jeg har en val. Hey, den har jeg ikke set før, den er sej. Har du ikke? Nej. Jeg tror faktisk, jeg har en hat mere, du ikke har set på et tidspunkt. Oh. Men det skal i hvert fald ikke stoppe os for at sige, hej folkens. Hej folkens. Velkommen til Minecraft Expedition sæson 3, episode 37. Nej, hvad? Det var 47, var det ikke? Jeg kan godt lide, hvordan du for en gang skyld ikke kommer til at sige den der med, hvilken episode nummer er det? Og så siger du episode 47, perfekt. Og så rævede du dig selv 37. Hvordan kunne det være 37, når vi allerede har haft 45? Jeg har bare haft et helt forkert billede i hovedet. Episode 47. Men har bare det der med, hvor man sådan sidder og tænker, wow, er vi virkelig nået så langt? Ja, det er helt vildt, hvor langt vi er nået efterhånden. Jeg synes, det går alt for hurtigt. Og så det med, at vi faktisk er nået langt, det gør netop også, at det er sådan, at vi begynder nok efterhånden at skulle gå på de her rigtig lange eventyr, hvor vi faktisk bliver nødt til at bruge portalen for at komme langt. Ja, det... Men det tænker vi, det kunne være en rigtig, rigtig god idé. Men før at vi begynder at gøre alt det, så det første, vi skal gøre, det er noget, som I har fortalt os, som jeg blev meget sur over, så vi skal ikke opdage. Det er at fikse den dufte silk slick touch. En slick touch for os. Slick touch, okay. Ja, i stedet for silk touch. Slick touch. Yes, slick touch. Ja, lad os bare sige, de to episoder, I har set de sidste to uger, der havde vi optaget den ene episode på forhånd, fordi vi vidste, det var fordi, at vi har haft påskeferie sammen. Yes. Og så havde vi ikke tid til at kunne optage en Minecraft-expedition, så vi havde optaget to lige efter hinanden, og så havde jeg ikke opdaget den, og så er det bare sådan, at jeg har faktisk ikke set, om der er mange, der har nævnt det, men jeg har den der self-touch-bog, og den opdagede jeg ikke, jeg havde. Jeg så bare, der stod Fire Protection 3, Efficiency 3, og jeg nævnte direkte højt, der stod Lock of the Sea. Jeg sagde det højt, og lige over stod der Silk Touch. Wow. Det er virkelig bare det der, wow, Robin, af alle ting, jeg kan gøre, der overser jeg den mest vigtige. Wow, synes. Og bare tænker, nå, den bog er ikke særlig spændende. Og det er bare sådan, ja, den er mega spændende. Det er det, vi har siddet let efter så mega længe. Så nu har du bare at lave et ordentligt våben til den. Den koster endda kun 14 at ligge på en pickaxe. Det er det værd. Wow, hvis man lægger det på en... It's worth it. Hvis du lægger det på en... Hvad? Hvad? Kan man ikke det? Jeg tror, det er noget forkert. Nå, det er fordi, jeg prøvede at se, om jeg kunne lægge bogen på en skid. Hvad? Hvorfor har du pludselig en hotdog kat på hovedet? Selvfølgelig har jeg en hotdog kat. Hvorfor skulle man ikke have en hotdog kat? Eller som så hotdog kat. Hvorfor skulle man ikke have en hotdog kat på hovedet? En hotdog kat. Hvad? Det kunne være sejt, hvis vi havde sådan en. Hvad hotdog kat? Det var ikke fordi det lød som om du sagde hotdog kat. Jeg tænker lidt sådan, hvad en hotdog kat, en kat, det er en hund, det er en varm hund, en varm hundekat, sådan hvad? Okay. Jeg prøvede lige at se, om jeg kunne lægge det på en eksisterende pickaxe, så kan godt lide, så giver den mig ikke silk touch. Det kan være derfor. Den kan ikke have silk touch og fortune på samme tid. Det kan være det derfor, vi har så lidt chance for at få det, fordi vi altid bruger så højt, og så får man fortune i stedet for. Okay. Men vi kan godt få silk touch, ikke også? Ja, jeg har lige brugt silk touch på så nu har jeg en Efficiency 3 Silk Touch 1 pickaxe. Fiiiit. Og den ligger jeg bare i min ender chest. Mhm. Fordi så kan jeg bare have den med mig. Is good. Så har vi altid en Silk Touch pickaxe i den, så er vi klar til det. Det er perfekt. Yes. Det er perfekt. Jeg synes, det er lidt mere end det, jeg sagde. Det er perfekt. Det er perfekt. Perfekt. Så, jamen, det som vi så skal gøre, jamen, hvad vil det være helt præcis, Gud?
Jamen, der var nemlig, vi har nemlig sådan spurgt det omkring, om I vidste noget med de der drager. Der er oh my god, den der, nej, helt ærligt. Det er jeg ikke, prøv lige, her Creeper venter lige rundt, kom så, her Creeper. Jeg kan ikke lide den Creeper. Nej, den har en hat på! Ja, du bare vent, til du ser, hvad det er for en hat. Oh my god. Nej, hvad? Jeg troede, du var Trollface. Jeg tror det. Hvad er det for en hat, den har? Er det en dårlig version af Anonymous? Det ligner faktisk en Wii for Vendetta hat. Det gør det faktisk. Ej, hvor er det egentlig sådan... Af alle steder, den også vil jeg placere sig. Går du ud og... Helt ærligt, hvis det havde været Trollface, så havde jeg bare sådan tænkt, ja, ved du hvad, selvfølgelig. Jeg kan godt lide, at du smadrer vores hus i håb om, at du kan gå over til det andet tag for at smadre en creeper. Vil du også gøre det i virkeligheden? Nej! Nej! Nej, det døde ilden, så fik jeg ikke... Den hat var sej! Helt ærligt, den der var den mest troll creeper. Det var sådan, at både den går op på vores tag, så ligger han bare sådan, nah, what are you gonna do about me? Så skyder vi den, og så får vi engang hatten. Awww. Men ja, der var nogen, der sagde noget omkring de her. Der var nogen, der sagde, at der er en knap, man kan trykke på, for at få den til at flyve hurtigere. Jeg har også hørt, at de ikke skal have armor på. Det synes jeg, der er mange, der skrev. For de også flyver hurtigere. Ja, ikke? Jeg ved bare ikke, hvordan vi så... Hvordan tager man armor af? More creatures dive. Man kan trykke F for at flyve hurtigere ned. Hvor bare twister skade. Jeg stoler bare ikke rigtig på at tage dem med ud, fordi hvis de bliver skadet, så er det sådan lidt... Og så kan de også flyve væk og alt muligt. Jeg ved ikke rigtig om det virker med at trykke F, at den flyver lidt hurtigere ned. Jeg tror, det er svært at dømme, når vi er så lille hus. Der er også nogen, der sagde, hvis man trykker på Z, at den kan flyve hurtigere, men det ligner ikke rigtigt, at man kan flyve hurtigere, hvis du spørger mig. Der virker det lidt som om, at det ikke virker... Men det kan godt være, man kan. More creatures. Gooey? Gooey? Jeg sidder bare lige og kigger på, hvilke controls det var, fordi det var lige det der med... Du ved, det er altid den der med, at hvis man sidder og siger bagefter, ej, vi har tjekket, der var ikke noget, og så er det sådan lidt, jo, der er sådan et... Men jeg lige kiggede så sådan lidt sådan her. Ja, okay. Det ligner ikke, at der er nogen knap. Det ligner bare, at der er en knap til, vi kan flyve hurtigere nedad, dog. Det er altid noget. Ja, det tog også uendelig lang tid at komme ned igen, jo. Ja, ellers er bare bange, for det er bare så at tage dem med ud og... Hvad blev du af? Du forsvandt bare. Hvad skete der med dig? Jeg blev teleporteret ud af... Jeg blev skubbet ned, sådan så jeg landede hernede. Jeg faldt ned, og jeg faldt ned... Hvad? Hvor? What? What's wrong with you? Hvorfor skinnerne fjerner ned i bunden? Nå, det er nok mand. Så hvad skete der helt præcis? Lad os bare sige, at den smed mig ned. Altså, den teleporterede mig... Da jeg gik ud af Charizard, jeg var inde på den, der smed den mig ned, så den teleporterede mig til bunden. Så jeg faldt ned. Og jeg faldt ned, og jeg havde et halvt hjerte tilbage. Så det er virkelig bare en nemlig. Jeg var faktisk kun, like... Jeg ved ikke, hvor tæt på jeg var på at dø der, ikke? Var du fjollet, Svist? Du skal heller ikke falde ned. Jeg skulle bare falde en enkelt blok mere, så var jeg død. Hvor du fjollet, Siske. Jeg kunne lige se mit liv passere revy der. Du kunne lige se din Minecraft-hjerne passere revy. Ja, hele min verden af Minecraft lige passere revy der. Det var ikke sjovt. Nej. Jeg vil have TNT i Ender Chest. Yay! Oh god. Hvad var det nu? Vi har fået lidt at vide med dragerne, men jeg tør bare ikke at gå med dem ud på eventyr. Jeg tænker i hvert fald, at vi skal lave en til Ender Chest. Ikke? Jeg har en Ender Chest. Har du allerede lavet en? Jeg har en med. Aha! Hvorfor vil du... Jeg tænkte, du ville have en Ender Chest mere, som I kunne stille et sted. Så sådan et, hvor skulle vi stille en Ender Chest mere? Nej. Jeg er mere sådan, at vi skal ud på lang eventyr, så når vi har mange ting. Ja. Jeg har en Ender Chest mere, og nu har vi også en Silk Touch pickaxe i den, så nu det er rigtig dejligt. Slick touch! Ja, en slick touch! Slick touch! Touch! Slick! Jeg skal lige lade mit armor, mit diamond armor er næsten junk.
Oh, min hjelm er lidt junk, men jeg har ikke nok XP, så det er lidt øv. Jeg vil bare sige, at det er så ødelagt, at de er næsten alle sammen helt smadrede nu. Åh, det er faktisk noget af mit også nu, hvor du siger det. Jeg burde faktisk også lige fikse mit hurtigt. Det er intet problem. I can fix it. Ha, det er intet problem. Jeg er Sammy. Jeg er Sammy. Sammy er Sammy. Det er intet problem. Okay. Hvad? Jeg vil faktisk gerne lige starte ud med at sige en ting. Nu, jeg kan ikke lige sige at starte ud, ikke? Det er sådan, like, 10 minutter. Start ud. 10 minutter inden i videoen begynder jeg at sige, at vi starter lige ud med noget. Jeg vil gerne sige en ting. Ved du, hvad det er? Hvad vil du sige? I ved godt, at vi er en del af Gonzo. Kan vi fortælle om den del, når vi begynder at gå på eventyr? Jeg keder også at være den der antiklim. Nej, undskyld. Jeg var... Så går vi bare på eventyr nu. Jeg var keder også at være den der antiklimaks ting. Skal du noget, inden vi går på eventyr? Jeg skal ikke tisse, ej. hvad nu det hedder? Skal vi ikke have også sådan nogle ting til en portal eller sådan noget for at komme ud, eller hvordan er det nu, man gør? Eller har du allerede... du har allerede fikset alle de ting. Jeg kan lige bare stå med den i hånden og bare sådan noget. Fedt. Det har jeg da tænkt på. Det var også bare sådan, hvis nu jeg ikke tænkte på det, bare sådan noget. Nej, det har jeg ikke taget med. Skal vi ikke gå på toilettet, inden vi tager afsted? Vi kan jo ikke rigtig gå på eventyr. Du var så meget ved at sige, skal vi gå på toilettet, i stedet skal vi gå på eventyr. Det er sådan, man skal jo huske, og så, ja. Jeg teleporterer piler! Det er ligesom i Team Fortress 2, der teleporterede de brød, og så blev brødrene til monster. Det er nu så, at brødrene blev til monster. Men det gjorde de! Hop ind! Jeg kan ikke lide, at du sagde, at du troede, at det er sådan, det var. Brødrene, eller brødene? Brød. Du sagde brødrene. Hvordan siger man brødrene, uden at det lyder som brød? Hvad er der sket med vores portal? Måske skulle lade være med at smide pil og sådan noget ind. Hvad sker med portalen? Hvorfor er den én? Men jeg kan ikke tænde den! Har vi ødelagt portalen, Sisk? Jeg tror, vi har broke portalen. Den er bare sådan... Men kan jo ikke teleportere tilbage igen? Sisk, den er krumpet i vask. Så hvordan kommer vi så tilbage igen? Ja, du kan godt gå ind i den. Nej! Jo. Se! What? Den virker stadig, den lille klat der! Ja, quick! No! Den er lille, den brænder jo også. Ej, hvor mærkeligt. I don't get it! Du må gerne komme tilbage igen. Så det er bare, hvor vi har fået sådan en lille mini-put-portal. Det er faktisk ret smart, for jeg tror ikke, den kan gå i stykker, den der portal der. Det er faktisk ret luksus. Jeg tænker bare sådan, hvordan er de andre så gået i stykker? De andre felter? Det har jeg virkelig meget lyst til at vide, men jeg tror ikke rigtigt, vi finder ud af det nogensinde. Hvorfor de virker? Ja. Yeah. Og jeg kan ikke engang tænde, hvis jeg gør sådan her. Så virker det ikke. Jeg håber ikke, den bliver ødelagt sådan for real. Jeg tror bare, det betyder, sådan, hvis nu er smadret. Vi smadrer siden, tror jeg, det virker. Ja, hvilken vej skal vi gå sådan? Jeg har koordinaterne der til det tilfælde af, at vi kommer til at gå sådan, så det er bare sådan, like, umuligt at komme tilbage igen. Det håber jeg også for din skyld. Skal vi viske rigtig meget, hva'? Ja. Så du synes, vi skal viske? Jeg synes, vi skal viske. Fordi det lyder mega irriterende, når man visker i en mikrofon. Har du et viskelæder? Nej. Ej. Ja, det er en brændstål. Hey, så vi skal gå ned der. Der. Oh. Der! Det der! Jeg ved ikke, hvorfor jeg stoler ikke på dig i en anden grund. Jeg kan bare se, der står lige ved siden af dig der, ikke? Med et svær, sådan. Jeg kan bare lige se, hvordan du bare kunne skubbe dig, sådan dør. Wow! Det lød mega ekstremt, det der. Jeg tror virkelig, det var sådan en, der virkelig ville have opmærksomhed der. Ja, det værste er, det er noget med, det er en kat. Ja, lyden, det kommer fra en kat, det er så underligt. Sådan har jeg aldrig hørt Lady sige. Det håber jeg heller ikke, du har fedt. Det minder mig om noget, Lady gjorde. Jeg tror, det var her til morges eller sådan noget. Der stod hun, da jeg stod op. Nej, det var i forgårs, var det. Nej, det var i går. Hold op, hvor jeg er god til det her. Men det er også lige meget, hvilken dag det var. Men der var jeg tidligt op, for jeg skulle over til, uni. Ja, jeg skulle faktisk over til uni. Wow. Wow. Og Der skulle meget tidligt op, og så stod Lady der og sådan og snakke, hej, og så begynder hun bare at spinne, og så kan man selvfølgelig godt sådan lidt se på hende, sådan like, hey,
får maden. Sådan like, hey, vil du gerne give mig mad, please? Og så gav jeg hende en lille smule mad. Så går hun hen og spiser. Så går hun hen til mig og kigger på præcis samme måde og bliver ved med at spinde. Og så er det bare den der med, hvor man bare tænker den der, hvor man ligesom godt kunne sådan sætte den der tanke i hovedet sådan lidt. Hey, du gav mig ikke nok mad. Sådan, hvad tror du, hvor tror du skal hen med de der små krummer, du gav mig? Det er da ikke nok mad. Åh, fjollig kat. Så, I love her. Hun er så sød, tjek! Pas på, der hvor du står, du står på sådan en enkel en. I know. Du havde samme dag som mig med at grave dig ned på den måde. Yep. Det er lige det, jeg havde. Ah! Det var ikke mig, undskyld! Det var dig! Jeg kan høre, du bare sagde, det var ikke mig! Så, jo, det var. Oha. Det er ret uhyggeligt, det okay, her, og så okay, bare okay. Falde ned til et lille områdefælde ting. Du kan godt okay. Hoppe ned nu. Men næsten ikke skal ja! Nå, okay. Så. Hvor går vi hen nu, Spud? Hvilken vej kom vi fra? Vi ikke bare går den samme vej, det var sådan, det var mega nederen, sådan, gå ned til. Går vi bare ned under i stedet for sådan, ja, okay. Det er dejligt plejer at være den, der har god stedsans, det er mig, der... Nej! Ponyer! Den ponyer efter dig! Flamme ponyer! Nej, de er ponyer! Sådan lidt, hvad? Jeg synes, den løber efter dig, bag dig! Jeg tror, du får bank efter det der, Sisk. Tror du får bank, Frank? Pas din sko, Ole. Okay, de der navnerim der. Ja. Ej, jeg elsker virkelig de der navnerim. Jeg kan finde på så mange. Men det var lidt sjovt det der med, at Lady, hun var sådan lidt, du ved, det med, jeg havde lige givet hende mad. Men så fordi det ikke var sådan, at hun kunne se bunden af skålen. Det var ikke sådan, at den var fyldt op til toppen eller sådan noget. Det skal man aldrig med hende. Lady har sådan et stort ansigt, så hun skubber maden ud, hvis der er for meget. Så det er faktisk dumt at give den for meget, fordi hun skubber bare maden ud, og så gider hun ikke spise det længere. No. Så det er bedre at give hende en lille smule. Og så er der også bare med, jamen så bliver hun jo glad hele tiden. Så selvom der er stadig mad i, og så er det sådan, jamen så kommer hun og siger sådan, så kommer hun sådan, men jeg kan se bunden. Så kommer du og giver hende en lille smule, så bliver hun mega glad. Og så kan du gøre hende glad mega mange gange om dagen, ikke? Så det var meget sjovt. Hun minder mig om en Tamagotchi. Man skal passe min lille smule, men når så passer min lille smule, så bliver de også meget glade. Hun er rigtig sød. Det er også godt, fordi kat, de kan også godt blive for tykke. Det er faktisk ikke godt for dem. Det er så stort, når de er tykke! Det er ligesom mennesker, de har fået præcis de samme problemer, ligesom mennesker gør, når de bliver for tykke. Det er sådan lidt underligt, tænker man ikke. Oh god, den har goggly eyes, den der. Nej, den vil jeg gerne have. Det var sådan, jeg har dem, men du smadrer dem ikke, hvis du kommer til at fortryde det. Problemet er jo lige ved at sige, kan man ikke accident den? Ej, hvorfor skal den også, den tårn, der må mega meget gå direkte ind i fjeset på mig? Hvor den ind i flag, for den er bare sådan, haha, hvis du slår mig, så får jeg alle mine venner til at slå dig, ikke? Ja. Jeg henter min familie. Okay, nej. Let's not go there. Ja. Fordi sådan sker det jo hver gang, jo. Ja. Ej, det kunne egentlig være meget sjovt, så sådan en skole, hvis nu det var sådan en, hvis du på det tænker, hvis nu det bare sådan, så man, hey! Har vi ikke før let efter det der mega længe, og så finder vi det bare sådan, nu bare random? Nej, jeg tror faktisk, vi har været her, har vi ikke det? Ikke lige her. Vi havde i hvert fald fundet et før, men vi brugte ret lang tid på at så finde et i nærheden. Okay, jeg tænker på julekalenderen lige nu. Ah, der brugte vi lang tid på det. Der brugte vi en hel... En kist. Her har vi ikke været før. Du ved godt, hvad jeg lige fandt, ikke? Nej, hvad fandt du? 6 guldbarer. Et guld. En guld chestplate. Og 3 diamanter. 3 diamanter, ikke? Det er bare sådan, okay, det er ret godt at finde 3 diamanter sådan et sted. Måske bliver det her vores lykkedag. Nu begynder jeg har fået en kiste med ingenting i. Troll. Det er den, jeg var inde i. Sikkert. Ja, det var den, jeg lige åbnede. Jeg er ikke gerne. Du må gerne smadre kisterne bagefter. Jeg begynder faktisk lidt at overveje. Tror du egentlig ikke også, den der mod måske tilføjer ting i net også? Det kunne være ret sejt. Det har vi faktisk slet ikke overvejet. Det vil se endnu mere badass ud, tænker jeg. Ja, fordi vi har slet ikke overvejet, om den faktisk vil tilføje at ændre ting. Mm-hmm. Og med, hvad skulle være grunden til, at den ikke skulle gøre det? Ja. Ej, det ville være ret fedt. Det kunne faktisk være mega fedt.
Nå, men det var rigtig sjovt, det der med læge, det der med, hun bare sidder der og sådan, hvad er det der? No, det der? Please. Mere mad. Jeg dør af sult. Sådan. Hun er altid sådan. Hun er altid sådan, ligesom om hun skulle til at dø af sult nærmest. Sådan, bare sådan kigger på en, og bare sådan bare går rundt om en hele tiden. Sådan, mad. Sådan, det er lidt sjovt. Er jeg også sådan, søsk? Jeg kan godt lide, at vi går forbi den her hele tiden. Der lå, der lå guld, og der er jern i. Yeah. Det er godt, det er rigtig godt. Du svarede aldrig på, om jeg også var sådan. Sådan, du er bare sådan mad, nu dør jeg. Mm. Ja. Undskyld. Du er for glad for mad. Sorry. Det er ikke noget. Men i hvert fald, der var noget, du rigtig gerne ville nævne. Ja, og fordi, det begynder med G. Men hvad så? Det sagde jeg 10 minutter inde i episoden. Og nu er, det 20 minutter inde i episoden. Hvad er dit problem? Vi bliver aldrig nogensinde færdige. Det er nok også bare det. Det kaldes Robinson-effekten. Ja, det er Robinson-effekten. Det er bare sådan, like, det er bare sådan magien ved, at vi... Du ved, det er bare det der med... Ja, vi bliver aldrig færdige. Det er nok derfor, vi kan lave episoder, der var en time. Vi bliver aldrig færdige. Vi så afbryder hinanden med alt muligt hele tiden. Så når vi vil sige noget vigtigt. Vi har faktisk noget vigtigt, vi skal sige i den episode, nemlig. Eller skal, ja. Eller skal, men det er noget, vi rigtig gerne ville sige. Brud, jeg er væk fra dig, jeg er faret vild. Hvorfor er du gået væk fra mig? Undskyld. Har du forladt mig? Undskyld. Sig mig, skal du være bange, Frank? Jeg synes, du skal pisse din skole, Ole. Okay, skal vi bare droppe den der lige nu? Det sted der. Ja, det synes jeg, fordi vi skal jo meningen, vi skulle gå på lang eventyr i den virkelige verden. Vi har noget, faktisk noget nyt, vi kan annoncere i dag. Og det starter med G. Så vil jeg nok tænke, åh, det gør det så! Nej, det har vi annonceret. Nej, det der er, det er, at som I nok ved, vi nævnte, at der vil komme serier på Gonzo. Og jeg har nok set, at der er både kommet en serie med Gexby Gaming og Benny One, der laver en serie, der hedder Fordi Vi Skal, hvor de sidder og tester nogle mærkelige ting, som Gonzo har smidt efter dem. Hvor det bare et eller andet smidt random... efter dem, de har bare kastet dem, de har bare kastet dem på dem sådan, her, fix det! Ja, hvor Gonzo har siddet og bare kastet et eller andet på dem, og bare sådan, ja, det laver I bare. Og det er bare sådan lidt, nå, okay, så gør vi det. Og så har vi også et fodboldsmagasin. Nok ikke lige os, men hey, jeg kan godt se, at der er måske ret spændende for folk, der er til fodbold. Der er i hvert fald interesseret i fodbold. Og det lyder også ret spændende, tror jeg, fordi det er sådan nogle virkelig sådan nogle ting, hvis man går meget op i fodbold, så tror jeg, det er en rigtig god ting at se, fordi jeg forstod ingenting. Nej, jeg forstod ikke noget, jeg sad bare sådan, og det er sådan, okay, ja, det var sådan, det der med, hvis man ikke forstår noget, det, så betyder det, at det er noget godt indhold for dem, der godt kan lide det, tror jeg. Ja, det tror jeg også, det er. Yes. Men. Men så er der jo os. Vi så har er der Robin Samse. Det er jo ikke sådan, at bare for at de andre løber med det. Der er jo også noget, som både mig og som Rita. Og så har vi faktisk også Brian from Denmark, der kommer til at lave en serie. Det ved vi. Det kan vi dog ikke sige noget om endnu. Men vi kan afsløre, hvad mig og som Ritas serie handler om. Og vi kan faktisk afsløre, at på det her tidspunkt her, der er episoden ude lige nu. Lige nu? Den er udkommet. Altså, den er ude lige nu her. I kan gå ind på Gonzo-kanalen og se lige nu. Ja. Og det vil vi gerne anbefale jer at se, hvis I rigtig godt kan lide nørdede ting. Ja, hvis I fordi... godt kan lide nørdede ting, så er det lige det. Ja, præcis, fordi vi præsenterer en episode af noget nørdet indhold. Det er vores nye serie, der hedder Geek Out. Så ja, Geek Out. Der vil være tre forskellige. Det er nok en god idé lige at så nævne, hvilke ting der er i Geek Out. Bare nævne hurtigt. Hvad er Geek Out, inden vi begynder at nævne, hvad kategorierne er? Ja. Geek Out er egentlig en slags, hvad kan man sige? Det er vores lille hjørne, eller hjørne, det er sådan vores, det er en serie, hvor at vi sidder og fortæller omkring noget, nogle nørdede serier for eksempel, eller nogle nørdede ting, som vi godt kan lide, og som vi synes, at der kunne måske, at vi kunne sige sådan et, hey, det kunne vi godt anbefale jer også at prøve at kigge på. Som vi faktisk har lyst til at dele med jer. Ja, noget som vi godt kan lide, som vi har lyst til at dele med jer, stort set. Det er det, der er hele formålet med vores lille miniserie. Hvor er det så, at vi sidder og anbefaler noget teknologi, skorstræk gadget, vi sidder og snakker om for eksempel et eller andet teknologi, altså det kan være alt fra en slåsejsmaskine til glattejern til... For eksempel i denne her episode har vi noget computerværk, noget tegne ting, som I kan komme ind og se på, hvis I har lyst. Ja, for jeg kunne forestille mig, at der er nok rigtig mange af jer, der gerne vil vide sådan, fordi jeg får konstant det der spørgsmål med, Samrita, hvordan tegner du?
hvordan tegner du? Altså, hvad bruger du af værktøj for at tegne? Fysisk værktøj. Og så kan I få svaret på, hvis I ser videoen. Vi vil ikke sige noget. I skal bare se videoen. Jeg kan ikke anbefale andet, end at gå ind og se den. Så der har vi både det, og vi anbefaler, vi snakker også om anime, og vi synes, at har været rigtig, rigtig fede. Og vi snakker også om spil, vi også synes var rigtig fede. Så hvis I synes sådan, hvis I er interesseret i både sådan noget teknologi, gadgets, hvis I er interesseret i anime, tegnefilm, film, og hvis I er interesseret i generelt spil, det tror jeg også, at de fleste af jer derude er, så kan vi i hvert fald anbefale, at I ser Geek Out, fordi I kommer til at se tingene fra vores side. Og hvis I nogensinde har stillet spørgsmålet, hej Robin, er der nogle ting, I godt kan, er der nogle animere, I godt kan anbefale, man skal se, man burde se, eller er der nogle spil, I kan anbefale, eller er der nogle hvad kan man sige, sådan nørdeting, eller sådan noget, I godt kan anbefale, jamen, så er det lige serien, fordi det er lige præcis det handler om. Ja, I har faktisk I har faktisk rigtig stor indflydelse på hele serien, fordi så I får mulighed for at sige til os, hvad vi skal se, hvad vi skal spille, hvad vi skal prøve. Altså, I har mulighed for at foreslå ting til det. Ja, foreslå. Det er ikke bare sådan, vi bare gør det. Nej, det. Vi har mulighed for at komme til forslag og sådan noget. Så ved du hvad? Den første episode er allerede ude nu på Gonzo-kanalen. Vi har lagt et link ned i bunden til den, så I kan komme ud og se den, ved du hvad? Og vi vil blive så glade, hvis rigtig mange af jer gik ind og se den. Også selvom I måske ikke er så interesseret i nørdeting, kunne det være rigtig fedt, hvis I alle sammen gik ind og prøvede at give det en chance. Fordi det er første gang, vi laver noget af den stil, og det, vi kan sige, det er meget anderledes for, hvordan det er på Robben Samse. Lad os bare sige, det er utrolig sådan, hvad kan man sige, måske en lille smule grænseoverskridende på en eller anden måde fra min side, ja. Fordi jeg synes sådan, det er ikke noget, jeg normalt plejer at gøre, så vi siger, der er en hest efter mig! Okay, så hjælper! Så hvis man er sådan, at, der er en hest efter mig, så er hvis det sådan, hvis en hest efter jer, folkens, så ses så skal I ikke blive bange for, at den er så rar. Man, jeg synes, det ikke er så rar. Bare giv den en kop lim og en lim? Ja, okay, det var lidt. Hvorfor lim? Fordi man laver det er en kop kaffe og en god cigar. Fordi man laver heste om til lim. Det er dystert. Det er dystert, det der. Kender du ikke det der med, at man faktisk bruger heste til lim? Det er ligesom det, man snakker om, at man bruger svinekød til vingummi eller sådan noget. Ja, det er ligesom det, ikke? Altså, det er sådan, det er jo bare det, som man bruger. Det lyder bare så dystert. Jeg har fået en Lucky Blob! Hvad? For real? Jeg har fundet en Lucky Blob. Seriøst? Ja. I nettet? Kan man det? Åbenbart. Okay. Det vil jeg gerne lige ned til at se. Det ser spændende ud. Det er faktisk det værste. Jeg har slet ikke tænkt over, at du risikerer at være Lucky Blobs hernede. Det er virkelig. Det kom bare så random. Det troede jeg faktisk ikke, der var. Det troede jeg heller ikke. Det gør faktisk nettet til et ret sejt sted at gå lidt rundt i. Og ja, fordi det er sådan, nu aner man overhovedet ikke, hvad det er, man kommer til at sidde og opdage ting og sager. Hvem tager den? Jeg synes, du skal. Du har bare allerede nervøs. Du er allerede nervøs. Hey, vent lige. Kan man ikke smadre den med silk touch? Lol, søske. Det kan man sikkert godt. Jeg gør lige, at du bare tager din keys frem sådan, der har jeg min ting. Kunne du det? Den er lock, plus 20. Lol, kan man se det? Ja! Så kan man se, om den er nok i eller anden. God. Er det ikke lidt for overpowered i sidste ende? Der er lige noget, der slår mig lige pludselig. Jeg slår dig nu. Nej, jeg har hele tiden haft sådan, at jeg gerne vil have min silk touch pickaxe til at ligge i kisten. Ja. Kan du se problemet? Jeg skal bruge silk touch pickaxen til at smadre kisten, og jeg skal bruge kisten for at lægge silk touch pickaxen i. Jeg tror også, jeg har fundet et hjemsøgt hus, hvis skal det flyve. Hvad? Seriøst? Yep. Ej, hvor sejt. Hvad er det her? Hvor jern er der? Hvor gassen er der? Det lyder spændende. Det der ser fedt ud. Problemet er så bare at komme derhen, det er sådan noget andet. Hvad er den sikreste måde at komme derover? Jeg tror, vi skal op gennem den der kæmpe bjerg, der er for komme tættest. Men ja, folkens, I skal alle sammen gå ind på Gonzo-kanalen, og alle sammen gå ind og se vores Geek Out-video. Det bliver en serie, der kommer til at komme der en gang imellem. Altså, det bliver ikke en serie, I kun kommer til at se én gang. Jeg prøver at sige noget! Men jeg får ikke lov til at gøre mit færdigt! Du er tyk! Ved du hvad? Allerede det billede, der blev delt på Instagram. Skal vi tage den uden forsvisk? Allerede det billede, delt på Instagram, demonstrerer allerede perfekt, hvordan vi er. Hvor du prøver at tage mit kamera? Okay.
Ej, wow, der er mange. Der er mega mange plays. Jeg tænker også, jeg håber det her sted, det er worth it. Okay, ved du hvad? Jeg hopper ned til dig. Because you're worth it! Because you're worth it! Dør vi her, søsk? Ej, jeg kan godt... Jeg kan godt... Åh, oh, det var faktisk ikke så slemt igen, oh, som jeg troede. Åh, der er kister i midten! Åh, oh, brød. Og en masse plader. Okay. Okay, mere brød og weed. Det var måske ikke lige det bedste. Jeg ved ikke, hvorfor det der med, der er redstone torches, det synes jeg er lidt... Ah! Jeg tror, der er en overetage, by the way. Jamen, det tror jeg nemlig også, der er, fordi den er... måske ikke lige den side. Ja, hvad med heroppe? Der må der da være. Og man skal lige lidt højere op. Ja, der men er noget mål på. Men i hvert fald, jeg håber i hvert fald, folkens, at I vil tage så virkelig godt imod vores geek out video. Fordi det er alligevel sådan, det er et nyt projekt, og man er selvfølgelig lidt nervøs over, hvad I vil tænke. Og vi sådan, bare sådan, det vil være så rart at så høre. Og så håber jeg bare, at I vil tage godt imod den, og ikke bare være sådan med over den. Ja, fordi det er sådan, det er et nyt projekt, og man er ret nervøs over det. Lad os bare sige det på den måde. Ja. Så vi vil rigtig gerne høre rigtig meget gerne høre jeres. Ja, jeg skal høre alle mulige ting. Især fordi, jeg ikke er særlig god til at være seriøs. Jeg er bare Sammy. Ah! Jeg kan ikke lide dit. Lad os bare sige, jeg har... Svæsk! Hjælp! Der er en gasspawner. Det er derfor, den der bliver ved med at dreje rundt. Ja, jeg var også bare i starten, som jeg lige vil sige, lol, der er en gas, der spiller rundt hele tiden. Den er sådan, like, you spin me. Svæsk, vil du gerne teleportere mig, please? Svæsk! Hjælp mig! Oh, ved du godt, hvor det var, jeg var? Nej. Jeg skal ned igen. Jeg skal ned, hvor jeg ikke er... Jeg skal bare sørge for, at jeg ikke er tæt på de der... Jeg vidste ikke, det var en gas. Spawner tænkte også bare, det er mærkeligt, bare drejer rundt. Den er bare sådan, like... Den er... Tetris musik. Nej, den er... Du lyder som en, der er svært ved at synge. Og det er derfor, jeg valgte at gå ned, fordi jeg var sådan, jeg mistede allerede over halvdelen af mit liv, så jeg var sådan lidt, jeg skulle have sket børn op mere. Der er bare sådan en helt lager af blazes nede i lavaen. I don't like that. Wow. Så, ja. Anyway, jeg håber, I vil tage rigtig godt imod Gonzo-videoen. Den kan ses inde på, hvad hedder det? Gonzo.dk, vi har det ikke det på den, så. Ja, så der kunne se vores, ja, serie. Så håber jeg tager godt imod den. Det er, undskyld, vi siger det mange gange, men det er, fordi jeg er lidt nervøs over den. Au. Oh. Yes, det er man vel, når man prøver noget helt nyt, som man ikke lige er så vant til. Ja, det. Man føler sig meget mere, I ved, man føler sig meget mere afslappet, når man spiller sådan noget som det her Minecraft-expedition. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det er bare sådan et rigtig roligt, dejligt, hyggeligt spil. Jamen, jeg mente også bare vores normale videoer, der føler jeg mig også rigtig mere afslappet. Men det her, det var lidt anderledes, og det er lidt mere... Det er lidt smule mere professionelt lavet. Ja, og altså, men stadigvæk ikke sådan, at I skal sidde og tænke, at åh ja, de sidder bare sådan, like, og manuskript og alt muligt. Nej, overhovedet ikke. Det hele er stadig improviseret. Ja, altså, det er stadigvæk. Der er stadig Robin Samsi charme over det, men der er stadigvæk også sådan en lille bit smule mere sådan, du ved, sådan mere professionel redigering og sådan noget i det. Så. Men nu synes jeg ikke kun, vi skal snakke om det. Hvad kan jeg ellers snakke om? Jo, jeg nævnte blandt andet det der med, at, hvad nu det hedder? Jo, jeg havde jo fået, i januar, der skrev jeg jo SAP. Hvorfor er du stille? Hvad er det for en lyd, der er sådan... Det er Fintøren. Oh, nu lyder jeg som en Fintøren. Nu lyder du nærmest som en Fintøren. Jeg har faktisk noget, jeg faktisk vil nævne. Du kan da ikke bare afbryde mig, mens jeg er i gang med at sige mine ting. Nå, undskyld. Ej, hvor flabbet. Jeg troede faktisk, du sad i det der stadie, hvor du sidder... Jeg lige glemt, du ikke bare i det der stadie, hvor du sidder og tænker, hvad skal jeg sige? Nej, det er fordi, at i januar, der skrev jeg jo, eller i februar var det faktisk, der skrev jeg jo SAP, altså studieredningsprojekt, og det nævnte jeg også i nogle episoder før.
Det nævnte jeg så et sted i januar eller sådan noget, så det kunne være fedt, hvis I faktisk huskede det. Men det så har jeg så fundet ud af, at næste uge, der får jeg min karakter. Og det er så en af de her, der tæller to karakterer. Ja. Og Jasmis, jeg har fundet ud af, alle A-fag, det vil sige, ikke kun dansk A og sådan noget, generelt alle A-fag tæller for to. Er du sikker på det? Med mig ja, gældte de på halvanden. Det står direkte i vores, der hvor vi havde det her oplæg med omkring eksamen og sådan noget, der stod, at alle A, det er to. Alle. Det er sjovt, fordi vores for den var det bare nogle af dem halvanden. Halvanden, det er dem, der er på B. Oh my god, den der. Ja, men den der, ja, jeg sad også og kiggede på den og bare tænker, er det ikke svenske flag, det der? Jo, det er. Den prætter svensker. Nej, vent, er det det svenske? Eller? Det er det norske svenske. Er det norsk? Nej, jo. Er det seriøst norsk, det der? Er det ikke norsk? Ved du hvad? Jeg håber så meget for, at det er svensk, og du bare sidder der og fejler. Fordi så vil jeg grine, men hvis det faktisk er norsk, så græder jeg. Jeg håber, du nej, det er svensk. Nej, svensk er da blot. Nej, svensk er blot. Nej. Svensk er det blot og hvidt, eller blot og gult. Det er Brøndby farver, teknisk set. Ved du hvad? Jeg gider slet ikke. Du gider slet ikke diskutere det her med mig. Jeg elsker at have ret over dig, Bud. Du ved godt, hvor meget jeg bare allerede kan se det, jeg er blevet til fanart allerede. Det var sådan, oh my god, synes det er det svenske flag. Jeg synes, som lille bytter jeg altid om på det. Jamen, det gør jeg jo stadigvæk, kan du så se. Ja. Ej, det gør ikke noget. Jeg havde da også tit med bytte om på det. Jeg var faktisk ved at så sige, at det var det islandske, men er det ikke noget med det? Nå, er det ikke noget med, jeg kan ikke huske, om det er det islandske, men der er også et, der ligner ret meget det norske flag. Finsk? Eller det kan også godt være, det finsk, det var den blå i stedet. Jo, lod du lige. Mm-hmm. Det var lige det, du gjorde. Jeg lavede lige Leap of Faith, ligesom i Assassin's Creed. skal vi ikke også... undskyld. Skal vi ikke også... Wow, du er klam nu, svisk. Du ved, når man bøger, så det betyder, at ens mave fungerer godt. Så Rita er den mindst uschammerende. Den mindst uschammerende, ja, okay, fint. De der dobbelt negativer, ikke? Det der med, hvor du sådan skal sige noget negativt om personen, så siger du, at de er ikke er... Det er de mindst... At det, de ikke er, sådan et hvad? Sådan et, så har man lige siddet der og sagt, at de er nogle mega grisbasser, og så er det sådan, at du er den mindst grisebassede nogensinde, på sådan et hvad? Det var ligesom vores det her oplæg, vi havde med eksamen og sådan noget. Der sagde vores hende, der sådan lavede det der oplæg om det. Hun kommer også til at sådan sige ved en fejl, at hvis I har en frygt for at få studenterhuen på, og det var sådan, hvad? Vi frygter det helt vildt. Og så ja, hun mente sådan, hvis vi frygter, at vi ikke får studenterhuen på. Og sådan, vi er så bange for studenterhuen. Ja, I kan godt høre, som Rita, hun snart skal i gang med sin eksamensperiode. Og det betyder også, at det er sådan lidt, jeg begynder også sådan lidt at tælle ned, fordi jeg har teknisk set kun sådan 5 uger tilbage i skole, så man ser rigtig meget frem til, at det snart er overstået. At der ikke er mere mødepligt, at skulle møde tidligt, og det bliver spændende med læseferien. Men problemet er så, at efter læseferien starter, har vi så også fået at vide, at 8, sådan lige når læseferien starter, så har vi 8 dage før den første eksamen allerede dukker op, og det er bare sådan... Men heldigvis så plejer den første eksamen at være, de første eksamener at være mundtlige, og så kommer de skriftlige. Jeg synes bare, det plejer at omvendt, så... omvendt. Jeg synes, vi fejler. Omvendt. Ja, ved du, det er omvendt dag i dag. Det er faktisk mig, der har ret. Altså, så hvis det er omvendt dag, så er jeg mega tyk. Åh. Hvad er det for en hat, du har på, Bud? Jeg er ikke sej. Okay, Bud. Ja, det er omvendt dag, du ved. Jeg kunne lige se den der for mig, lige nogen redigere det ud. Jeg er ikke sej. Hold op. Okay, der, kan du se, hvad der er? Nej, ikke helt. Hatten hedder I'm Different. Er det ikke den fra Portal? Ja, det er den fra Portal, den der. Jeg forstår referencen. Du har ikke engang spillet Portal. Jeg kender stadig referencen. Det kan ikke så lege. Jeg ved ikke hvorfor, jeg vil lige sige, det er ikke sejt at kende referencen til noget, man ikke har spillet med, så er det den der med, ja okay, så kan jeg heller aldrig nogensinde bruge en reference som I'm your father, for jeg har ikke set Star Wars. Exactly. Ja, netop, så kan du aldrig, så er der godt nok lidt reference, jeg kan bruge, især for film, jeg kan ikke bruge noget som helst. Prøv så at hoppe dernede, Siske.
Prøv at gå helt derned. Hvad er der galt? Hvad har du lavet? Jeg ved ikke, om du kan høre det her. Nej. Hvis du går i nærheden af mig. Du kan ikke engang finde hullet igen. Ah, det er det, du har lavet. Så du vil gerne med alligevel, hva'? Du vil gerne med i hulmulen. Hulmulen. Mange tak, fisk. Det er så lidt. Jeg bare kigger på... Det tog 100 år, før der skete noget. Kan jeg vide, hvor vi spawnede henne? Vi er direkte... Oh my god, vi spawnede... Vi er langt væk. Koordinaterne, ikke? Det er 3.000 og minus 8.000. Ja, det er meget langt væk. Det er omkring 10 km væk fra vores base. Det her var en hård løbetur. Vi er langt væk. Vi er meget langt væk. Spændende. Ved du, hvad det betyder? Eventyr. Ja, mand. Det betyder, at vi kommer ind et sted, hvor vi altid, lige meget hvor vi går lige nu, der vil der altid komme nye ting. Der vil altid komme Lucky Blobs og sådan noget. Det var mega fedt. Men det er dejligt, at man ved, at der er Lucky Blobs over det hele her, og det er ikke bare sådan, like... At vi ikke sådan sidder og tænker, ja, at vi havde lavet den der... Ja. Hvor halvdelen der ikke er nogen Lucky Blobs, for det er sådan, ja, okay, det er der bare ikke. Ja. Jeg har lige sørget for at få nok obsidian, så vi kan bygge en ny portal et andet sted, for at komme tilbage igen. Dejligt. Så jeg håber også, at vi faktisk kommer tilbage igen. Oh, by the way, hvis du finder Lapis Lazuli, må du meget gerne tage det, du ved, at vi bruger det til Lucky Blobs. Nå, jeg havde fundet en del, jeg glemte bare at tage det op, men det skal jeg nok gøre. Selvom vi burde stadig ændre det til, at vi ikke skal bruge Lapis Lazuli til det, men vi bruger... Jeg synes, vi skulle bruge Redstone, fordi det er meget nemmere at finde. Synes jeg faktisk også, vi skulle. Men... Vi kan stadig bruge Lapis Lazuli. Og man får nok ikke meget af det. Hold op. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg kommer bare med et virkelig random dagens spørgsmål. Det vil jeg rigtig gerne høre. Jeg ved ikke, om jeg har spurgt om det før, nemlig. Det har jeg sikkert, men jeg ved det ikke helt. Ellers så har jeg haft det i hovedet, men jeg har glemt at så sige det hver gang. Men jeg har et rigtig random dagens spørgsmål. Jeg er bare blevet lidt nysgerrig over. Fordi det er sådan lidt... Nej! Mine damer og herrer, dagens spørgsmål. Jeg er så glad for, at jeg har en hjelm, der gør, at jeg kan trække under vandet i lang tid. Hvorfor? Fordi jeg er på vej op. Hvad? Nå, okay. Jeg lige ved at tænke sådan, hvad? Hvorfor er jeg? Er der sådan på vej op? Sådan, hvad for noget? Hvad for en fisk? Sådan, hvad? Hvor er du på vej hen? Sådan... Jeg går opad. Men der er en spørgsmål, som jeg synes, at vi skal spørge om. Det er fordi, når man har søsne for eksempel, så tænker jeg sådan lidt, at det der med at så sove, så plejer man nogle gange at have en køjeseng, hvor den ene sover øverst, og den anden sover nederst. Eller generelt, hvis man er til de her studieture med klassen og sådan nej, noget. Åh nej, ikke den. Så der er en spørgsmål. Er I typen, der helst vil sove på oversiden af køjen, eller undersiden af køjen? Og vil være den, der sover øverst eller nederst? Den der er ikke. Det er bare det klassiske skoleproblem. Ja, det er virkelig det klassiske skoleproblem. Det er altid det der store dilemma med, så er nogen, der helst gerne vil sove ned. Jeg synes altid, de fleste altid vil sove nederst. Seriøst? Ja, ved mig er det altid folk, der vil sove nederst. Ved os var det omvendt. Og bare sådan, de var sådan, du ved, de var helt stædige om det og sådan noget. Det er sjovt, det var omvendt ved jer. Ved os ville folk, der gerne sove som den øverste. Jamen jeg har også altid bare haft det der med, at jeg egentlig er ligeglad. Jeg har bare det med, hvis personen har sådan... Hvis personen mest har lyst til at så sove ned og så skal jeg nok sove øverst. Det, jeg vil ikke være til besvær. Jeg er ikke den der type, der har lyst til at være til besvær rigtigt. Jeg har altid haft lidt den der med, at altså, jeg kunne godt lide at ligge øverst. Det var fedt. Men jeg er så også bare typen, der ligger meget roligt og sådan noget. Jeg har før faldt ud af min egen seng, så man kunne bare lige forestille sig at falde ud af køjeseng. Ja, det er ikke men generelt, så har jeg plejet at ligge øverst i køjeseng. Mm-hmm. Men det sjove er, at jeg synes altid, der var mega meget slåskammer om dem, der ligger øverst. Det er meget, hvor der er altid slåskammer om dem, der vil ligge nederst. Det er lidt sjovt, synes jeg.
Altså i skolen og sådan noget? Ja, i skolen. Der folk vil altid ligge nederst. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke hvorfor folk har så et stort had med at så ligge øverst. Det var sådan, det sjovt, ja, jeg har ikke lyst til at være til besvær, så jeg skal nok være den, der skal tage chancen, eller hvad man siger. Det er virkelig sjovt, fordi det er jo totalt anderledes af, i forhold til, hvordan alle andre altid har været med mig, og jeg har altid været sådan, der var slåskamp om det. Jeg kender ikke det der med, at man har de der smør der, man kan få i folkeskolen, de der små minismørpakker. Jo. Altså nogle gange var der et kryds på den, når man tog den ud. Ja. Der var der direkte sådan, at folk havde nærmest opkaldt det til, at hvis der var krydset, så fik man den øverste køje. Wow, den har jeg aldrig nogensinde hørt før. Og du ved, det er den der, hvor man ligesom tænker, hvor tænkte man så egentlig lidt om dengang, ikke? Det der med, hvis der var krydset, så det var bare sådan noget fint, man sagde jo, man. Jeg har aldrig nogensinde hørt det før. Hvis man havde et kryds der, så fik man den øverste køje, så det var, man bare indser, hvis du vil have krydset, så skal du bare trykke ned på toppen af indpakningen. GG. Så kommer der et kryds, og så trykker du den jo ned, ikke? Det er sådan noget, man først indser sådan mega mange år efter, sådan at, hvor var det egentlig dumt, det der, fordi det, sådan, at, det kan man jo pille ved helt vildt. Der er jo ikke noget retfærdigt i det overhovedet. Nej. Men ja, det var noget, det var lidt mærkeligt. Så det er faktisk mit svar på, det var lidt det der med, for os, der var der virkelig kamp om de øverste. Det sjove var, at jeg endte faktisk med at ligge på de øverste. På trods af, at jeg egentlig burde ligge på de nederste, fordi at, ja, som sagt, jeg var meget urolig som lille med det. Jeg var godt nok ikke den værste til det herhjemme med at falde ud af sengen, men jeg har gjort det et par gange. Og for resten, jeg har set mange af de der underjordiske templer under vandet, så jeg har ikke rigtig lyst til dem, for jeg synes altid, der er alt for heldige ting i dem. Ja, dem har jeg ikke lyst til. Det er nemlig derfor, jeg ignorerede dem. At finde et tempel, hvor du kan finde en helt, hvor du bare kan finde 64 diamanter, det er ikke sjovt. Hvor du kan finde hele sådan ressourcer til alt. Ja, det er sådan lidt. Det er jo ikke eventyr, så kan man lige så gå ind på creative. Ja, 64 diamanter på en gang, det er ikke sjovt. Det skal være eventyr. Eventyr er godt. Hey, det mener mig, om jeg har en lucky blob endnu. Den vi samlet op fra nettet. Men synes du ikke også, vi skal finde en båd, hvor vi måske kan komme lidt mere på land i stedet for velkommen, den her Robinson Expedition ø? Velkommen til Robinson. Det hedder faktisk også sådan ekspedition. Her er jeres værktøjer! Okay. Kan du bare smide den? Her er jeres værktøjer! Smider den! Ja. Hvad er den der? Her er jeres værktøj! Jeg er faktisk ret utrolig overrasket over, at du faktisk tog chancen og bare smadrede den med det samme, mens jeg stadig var ved siden af dig og det hele. Ja, jeg tænkte, at vi døde. Jamen, jeg var også bare sådan, svisk. What are you doing? Stop it! Men ja, jeg har altid været typen. Det er sådan, min omgangskreds har altid gerne vil sove på de nederste. Jeg ender altid med at sove på de øverste, for ikke at være hende, der er den nederen. Så, hvordan har I det derude, folks? Bare sådan, både sådan med hensyn til søskende, eller måske klasseture eller sådan noget. Familieture også. Altså, bare generelt sådan noget med køjsing-dilemmaer. Fordi det kan være ret sjovt nogle gange, fordi det er sådan, det er de der ting, man ikke rigtig tænker på. Jeg tror, det er derfor, jeg var sådan lidt, har jeg spurgt om det før-agtigt? Fordi det tror jeg ikke, det har du aldrig, tror jeg. Okay, så tror jeg, det er noget, jeg bare har haft i hovedet, men jeg har aldrig rigtig sagt. Fordi det er faktisk et rigtig spændende emne, som sagt. Det er noget, det er virkelig. Så lidt fjolle emne, men det er sjovt. Der er så mange, der nærmest laver slåskamp ud af det der med, at jeg tror, det er det for os, der skrev det ned direkte, og lavede det en liste med, hvem der gerne vil sove hvor. Wow. Og så endte det altid med, at der var nogen, der var mega utilfreds med, at de ikke fik lov til at sove øverst. Wow. Det var næsten, hvor man næsten, jeg tror før, man næsten kom til konklusionen, at man kunne bare bytte under, man kan bare bytte efter første nat, ikke? Det var den der. Vi også har altid været værelsesfordeling med, hvem man gerne ville være på værelse med til sådan en tur. Ja, okay, det har der også altid været ved os. Det har der, ja, præcis, det er altid noget, der til. Eller i gymnasiet har det ikke rigtig været noget problem, fordi vi er, hvad? To piger, så vi får et værelse for os selv, så vi har bare den største særbehandling, og vi skal ikke sidde og tage hensyn til andre og sådan noget. Sådan med at være optaget på toilettet, hvis man nu skal bade eller sådan noget. Ja. Det er sådan lidt et problem, hvis man har et badeværelse, og man er seks personer. Især når, hvis du så er seks drenge, der sådan, like, alle sammen med sådan lidt, der er altid lidt mere sådan, sætter sit hår og sådan noget, ikke? Så kommer det så til tid. Oh ja. Yeah. Så det kan man jo gøre samtidig. Men så det har altid været sådan en dejlig fordel, det der med, at man ikke er sådan særlig mange ved os.
Ja, det er lidt, det, jeg synes altid, det er lidt sjovt, at I kun er så lidt piger. Men I kun er to. Det er virkelig mærkeligt. Det er sådan, det værste er, vi starter faktisk ud med at så være fem, mener jeg. Der er en anden, der flyver derop. Det er sådan et træhus. Jeg tror ikke, det er så spændende igen, men hey, det er noget, der flyver. Og jeg tænker sådan lidt, det her område, det ligner så et sted, hvor der er meget land. Og det er lige præcis det, vi har brug for. Off. Snap. Det Snap. Snapchat. Din er det stykker. Jeg kan ikke lide det der. Jeg hader, når sociale medier ting, de begynder at få sådan nogle ord, hvor man sådan, du ved, kan sådan kende dem lige meget hvad. Du råber snap, og jeg tænker sådan med det samme. Snapchat. Ja. Det er sådan nedre, når de laver sådan nogle ord. Det er sådan, ja. You ruined me. You, why did you ruined me? Men, I am forever broken because of this. What is this, sorcery? Tror du, der er andet herinde? Lol, der er sne. Der er to af dem, og så er der en tom! Jeg føler mig trolled. Wow, det var... Altså, de kunne lige se... Ej, søs, der er en oppe på, der er en oppe på, der er en oppe på! Hvad skete der for den der hundevalpskrig der? Ja, der var heller ikke noget spændende i den. Åh, der... Der var brød! Altså... Jeg føler mig lidt snydt herinde, altså de kunne lige så godt smide en kæmpe armbold over det her sted, mens vi var her under det. Åh, det kunne være sejt. Det var lidt cartoonish, men... Hvis der bare faldt armbold ned fra himlen, bare sådan 50 på én gang, og bare siger... DANG! Åh, prøv at se, hvis man ændrede det sådan, i stedet for regn, så faldt der armbold ned, så blev man nødt til at være i husene, før man kunne komme ud. Wow, eller... Det ville være mega ondt. Eller hvis nu det regnede Steve's, så er det It's Raining Men. Men jeg faktisk ikke meningen, at jeg skulle ned her, jeg er rigtig gerne op igen. Ja, det så kunne jeg godt se på dig, det ikke var... Au, det lækker. Ja, det gjorde det også med mig, jeg tror der er et eller andet... Åh, det er den der med de der omvendte huse. Omvendte huse? Ja, dem der i himlen. Dem derovre, ja. Jeg kan godt lide, at man kan se villageren falde ned, fordi den ikke kan finde... Minecraft kan ikke finde ud af, at den faktisk står på fast grund, så den falder bare ned hele tiden. Den står der faktisk slet ikke. Den står ikke her. Jeg tror, vi kan ramme den, hvis vi skyder efter den. Wow. Jeg synes heller ikke, de huse, de er så spændende. Wow! Igen. Wow! Wow, jeg kunne bare sige sådan... Ej, hvor du ondsysk. Jeg prøvede at dræbe ham deroppe, ikke? Så altså, han kunne komme væk fra sin lidelser, men... Jeg tror, du fik ham til at lide endnu mere, end han skulle. Er det der en lo- Nej, det er ikke en lokkeblop, jo. Han er kommet langt væk. Jeg synes også godt, at vi kommer langt væk, men jeg synes det ikke, det har sådan rigtig været til nogen fordel for os. Jeg tror, vi er nødt til at undersøge det her sted noget mere. Vi skal i hvert fald væk fra det her bjergsted. Jeg tror, det er det, der er problemet. Ja, det der bjerg her er ikke særlig fedt. Jeg synes aldrig, bjergeområdet, det har aldrig været mine favoritter. Nej. Jeg tror, mine favoritter, den må nok være sådan noget som ørken, faktisk. Seriøst? Jeg kan rigtig godt lide ørkener. Selvom de godt kan virke sådan lidt tomme eller sådan, så kan jeg stadig rigtig godt lide dem. Det bedste område. Ja, jeg kan se en af de der steder der, hvor der er en super lucky blob. Pop, kom over til dig. Eller er det sådan et sted? Jeg tror det er det. Hvis det ser sådan lidt græskagtigt ud, så er det. Er det ikke det der? Jo, det er det. Oh, yes. Oh, you lucky. Oh, I'm a lucky bastard. You're a lucky bastard. I'm a lucky Robin. You are lucky boot. I'm a lucky blob. You are lucky blob. Oh yeah, it's good. Men så jeg kan høre, hvor hvilken køje I gerne vil sove i, og om I oplever det her med, at folk slås om køjesengene. Eller om I faktisk selv er den type, der slås om køjesengene. Ja, altså, oplever I det her, som vi har oplevet, eller jeg har i hvert fald oplevet det der med, at der er nærmest en slåskamp om at komme på, hvilken køje man kommer i. Ja, hold da op. Okay, but, er du klar? Sviske. Ja. Jeg har samlet den op, bare lige for at se, hvor lucky den er. Hvad er den? Den er 98 plus. Wow. Den er næsten 100. Prøv til, hvis du får nogle armbånd ned på dig. Okay, hvad? Lige de der 2%, hvor den lige kunne være uheldig. But, jeg tror bare, jeg tilføjer en lille bit smule til den. Jeg tilføjer bare en enkelt jern til den, så er den 100% luck. Det her er en 100% lucky blob. Lucky blob. Så den her, den kan ikke være uheldig. Eller, det ved jeg så ikke. Hvis den var uheldig, så er vi bare det mest uheldige nogensinde. Klar? Jeg tror, jeg går lidt væk for en sikkerheds skyld.
Nej, jeg går ikke væk, jeg går ikke væk! Wow. Ender pearls og alt muligt. Okay, hvad er den der? Den. Det er ikke dårlige ting, du har fået. Vi har fået 3 Eye of Ender. Jeg har lige lagt dem i. Jeg har lige lagt Ender Chest. Jeg putter også ting i sig. Det var faktisk ikke dårligt, det der. Det er rimelig godt. Det gjorde jeg faktisk ret godt. Det gjorde du faktisk rimelig godt, Fisk. Det synes jeg faktisk, du gjorde rigtig, rigtig godt. Hvad er min præmie? Hvad? Hvad er min præmie? Ved du, hvad din præmie er? Nej. It was that I hit you. Folk, fra en skala fra 1 til 10, hvor mange gange tror I så... NEJ! Hvad? Bare? Har du stadig Eye of Ender? Nej, jeg lagde den i. NEJ! Hvorfor? Har du været dum? Har du været dum? Har du været rigt... Hvad har du gjort? Jeg smadrede den med min normale pickaxe. Nej. Vi skal ikke gentage som Rita Butzen-historien. Siske? Kan du se det her, jeg har i hånden? Jeg har ikke en flaske ketchup klar! Siske? Det er et svær, jeg har i hånden, Siske. Ved du, hvad det skal bruges til? Du kan slå den der med en økse. Den er sjov. Jeg garanterer det. Du får en sjov oplevelse. Siske? Au! Altså, du må også gerne... Du må også gerne lade dig dræbe dig selv, så slipper jeg for det. Dumme vildsvin. Det kunne have været værre. Hej, Saus. Vi har ikke nogen ender test lige nu, fordi jeg kom til det. Ja. Siske, you never learn. Hvad? Hvorfor er du glad? Der er ingen grund til at være glad. Jeg fik en hat. Oh god, Siske. Hat. Nu, jeg fik aldrig fortalt, at min mor og morfar, de var her. Eller, de faktisk er her. Ja, de er her nu. Mhm. Mhm. Jeg har besøg. Det er faktisk rigtig hyggeligt. Og grunden til, at det er så specielt, folkens, det er fordi, at det er hans hollandske side. Ja. Det er sådan lidt den der, alle kan jo sige, at deres bedsteforældre er på besøg, men det er, sådan, det er jo ikke alle, der kan sige, faktisk fra et andet land. Det er rigtig hyggeligt. Sidste gang, de var her, der var det sådan, imens vi både havde, mine forældre havde sølvbryllup, og min lillebror havde konfirmation og sådan noget, så der var mega meget stress på, det kunne man godt mærke på dem lidt. I hvert fald på min mormor og sådan. Det var ikke lige så hyggeligt, men det var mega hyggeligt den her gang her. Og det er rigtig, rigtig godt at høre. Det er rigtig godt. Det er også langt, Åh, nej. Please sig, du er gået en anden vej, end jeg er. Hvorfor? Jeg var begyndt at gå samme vej, som vi var kommet fra. Ej, jeg tror, jeg begynder at gå lidt længere. jeg var kommet tilbage til det der hus, vi havde brændt af. Hey, ja, du er gået en anden vej. Ja, fordi der er så et sjovt hus her, hvor jeg lige lagde mærke til. Er jeg god, Siske? Ja, det er rigtig hyggeligt. Det er altid underligt, det der med, at I bor i Holland og sådan noget. Det er sådan... Eller faktisk ikke Holland. I bor ikke i Holland. Gør de ikke. Skal vi lave den der totale ranking, det der med, at Holland ikke hedder Holland. Det hedder Nederlandene. Det hedder Nederlandene, og Holland, Nederlandene. Holland er et område i Nederlandene. Det er sådan. Det mere komplicerede problem, der er. Er det ikke det, man vil kalde for en region? Ja, det er ligesom et Fyn, ikke et Danmark. Eller det er... Det sagde jeg bare ikke. Folkens, husk på det der for evigt. Nej, det sagde jeg bare ikke. Alle jer fra Jylland og Sjælland, husk på det der. Jeg klipper det fra. Jeg klipper det fra. Folkens, hvis I går ind på Google Maps, så står der Danmark over Google. Google, hold. Der står Danmark over Fyn. Der står faktisk Google Danmark nogle gange, så det faktisk er omvendt side. Hvad er der i den her? Der må være et andet godt. Ej, det mener de bare ikke. Der er fængselsmad. Hvad er det her for en... Hvorfor er der sådan en sej bygning, og så er der bare sådan noget... Jeg synes, vi skal bare tage en båd, eller faktisk... Der er faktisk noget andet. Hvad så? Jeg er under huset for at komme til at smadre den der under mig.
er faktisk harsisk. Lad os bare sige, vi er faktisk ved at nå slutningen af episoden. Au, jeg synes, tiden er gået hurtigt. Alt for hurtigt. Jeg synes, tiden er gået alt for hurtigt. Jeg synes ikke, vi har noget at sige noget. Jeg har ikke noget at fortælle noget som helst. Nej, jeg føler heller ikke, jeg har noget at sige noget som helst. Jeg har stadig læst med ting, jeg stadig kunne sådan noget at sige. Ja, tiden går bare hurtigt, men sådan gør det jo, når der er mange ting at sige. Der kan lige måske mange ting på en uge. Og det er sådan lige for tiden, der har jeg virkelig, virkelig travlt. Så. Jeg har også haft ret travlt, men det er sådan, det skulle gerne være lidt mere slut nu med mig, med travlhed, men det, der vil være lidt. Yes. Men jeg håber i hvert fald, hvordan? Jeg kan ikke komme. Men anyway, vi har haft meget travlt, og det kommer vi også til at have i lang tid. Lad os bare sige, det her bliver nok en af mine travleste, hvad kan man sige, måske, fordi ja, det er sådan, ting begynder at afslutte, og ting begynder at starte, og så lige midt i eksamensperioden, der kommer vi til at skulle flytte til vores nye lejlighed og alt sådan noget. Kommer til at ske rigtig mange ting, så... Der sker mange spændende ting. Så jeg håber også, I har det sådan, I har det okay med, at vi godt kan være lidt stresset og sådan noget. Der kommer til at ske mange ting. Så det er derfor, det er hyggeligt at så også snakke om det her med jer. Det er dejligt hyggeligt at sidde der mange ekspeditioner og sådan noget. Det er altid hyggeligt. Det er så dejligt. Der er så mange ting, vi har at sige. Så vi kan altid, vi vil i hvert fald sige, at vi vil i hvert fald meget håbe, at vi kommer til at få lavet episoder. Yes. Stadigvæk, selvom vi har lidt travlt og sådan noget. Vi prøver i hvert fald at gøre vores bedste, men lige nu der er vi virkelig, virkelig, virkelig stresset. I hvert fald mig, Ja, så er dig. Ja. Men jeg synes i hvert fald, at vi skal begynde også at sige rigtig mange tak for, at I så ved, folkens. Ja, det synes jeg faktisk også, og ved du, jeg vil gerne slutte af, så vil jeg også gerne have den her. Hvad vil du have? Skal du se, hvad for en hat jeg fik? Hvad har du fået? Er det uhyggeligt, at mine briller... Det er faktisk ret klamt, at dine briller... Vil I se dine briller? Nu tror jeg også, det er en af dem, der jeg har downloadet, som egentlig ikke var en hat, men egentlig mere bare var en model. Og så var den ikke helt gjort klar til det. Skal vi... Hvor er det faktisk ret ulækkert, det der med brillerne? Det er også ulækkert, det der... Jeg ved ikke, hvorfor en eller anden grund til det ansigt, det minder mig lidt om en, der skal til sådan... Aaaaaah! Og min ansigt går igennem, når jeg gør sådan der. Det minder mig om en, der er sådan... Aaaaaah! Ja! Men det var dejligt. Det minder mig om en fra Broforce. Oh my god, nu kan man se dine briller også nogle ja, gange. Ja, man. Det ser bare sådan endnu nørdet ud. Men i hvert fald, folk vil sige rigtig mange tak for, at I så med... I den her episode af Minecraft Expeditionen. Og jeg kan lige sige en ting, jeg gerne vil slutte af med at sige. Hvad vil du slutte af med at sige? Jeg er virkelig overrasket over, hvor godt I tog mod den episode med os og Lasse. Ja, hold da op! Det var virkelig bare sådan... Wow! Men jeg tror ikke, jeg ved ikke, hvorom... Jeg synes virkelig, det er helt ufatteligt, at den episode er gået fra, at vi har... Den har næsten 100.000 visninger efter... 10-11 dage. Jamen, det er helt sindssygt. Det er i hvert fald ikke normalt. Det har vi aldrig oplevet før. Det er helt vildt, at det også hvor mange, der har taget så godt imod. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Vi er super glade for. Altså, vi blev så mega positivt overrasket, og vi er så glade for det. Især fordi vi har mega længe siddet og snakket med Lasse om, at vi skulle lave episoder sammen med ham. Og vi har bare hele tiden kommet fra det og sådan noget. Og så nu lavede vi, det endelig sammen, og så... Ja, så viste det sig bare blevet super godt. Så det er vi rigtig, rigtig glade for. Så vi er rigtig glade for, at I tog imod den. Så. Og vi er også rigtig glade for at se, at mange af jer er gået ind og set Lasses video også bagefter. Det synes jeg nemlig også, I skal. Fordi hvis I gerne vil se mere af os og ham, og så synes jeg i hvert fald også, I skal se Lasses kanal. Fordi han har nogle rigtig sjove highlights af os, der spiller ting som Garry's Mod og sådan nogle ting. Og der er, det, hvis I for eksempel godt kunne lide vores Melonbomber-video og vores CTT-video, så skal I i hvert fald gå ind på Lasses kanal og så se hans videoer.
For de er også rigtig, rigtig sjove. Så det synes jeg i hvert fald. Det synes vi begge to i hvert fald, at de skal gøre. Så der vil op et link til Lasses kanal nede i bunden, så jeg skal finde den der. Yes. Men... Hvorfor blev du stille? Det er helt hyggeligt, det der nogle gange, synes jeg. De der øjne der, faktisk. I'm different. Okay. Den skyder dig. Men ja, folkens. Jeg tror, vi skal til at sige rigtig, rigtig mange tak for at se med i den her episode af Minecraft-ekspeditionen. For det er tredje gang, vi siger det. Og jeg tror, det er første gang, at vi i lang tid ikke har haft sådan, at jeg sidder og crasher, og dit internet, det er helt vildt. Jamen, jeg skulle næsten tro, altså, jeg ved ikke, hvad der sker for mit held, altså. What is this sasseri? Oh, ja. Vi vil gerne sige rigtig mange tak for at se med, folkens. Ja. Vi vil gerne sige bye bye. Bye bye.